God aften. Klokken har netop passeret 20, og vi er i gang med nyheder her på News. I Sydafrika fejrer indbyggerne her i weekenden 100-årsdagen for grundlæggelsen af ANC, frihedsbevægelse, som kæmpede og vandt kampen for de sortes rettigheder i det tidligere raceopdelte land. Bloemfontein, Sydafrika. En okse skal ofres, og de onde ånder skal jages væk. We see it necessary that we do the cleansing, so that any of the bad things or evil things that may have occurred in this sport, they are cleansed off. And it's important that it be cleansed, so that it actually restore its historical and significance and its historical importance. For historisk er stedet, hvor ANC blev grundlagt for 100 år siden. Som led i fejringen fik landets præsident overrakt et spyd. Det symboliserer bevægelsens militære fløj under navnet Nationens Spyd. It has been very symbolic that today we handed back the spear with very wise words from Isitwalandwe, that today the spear is not to go out and fight, but is to keep peace and protect the nation. Det var den mangeårige tugthusfange Nelson Mandela, der i sin tid forhandlede en fredelig udgang på apartheid, det raceadskillelses- og undertrykkelsessystem, som landets hvide havde opretholdt i årtier. Men om den nu 93-årige herre vil deltage, står hen i det uvisse. Men mere end 100.000 mennesker ventes at tage del i festlighederne, og fra udlandet er statsoverhoved og æresgæster strømmet til. Welcome. Congratulations. Thank you very much. Big 100. The whole world said no to apartheid. South Africa's greatest strength, frankly, was not its resources of gold and diamonds, but its moral authority. South Africa convinced the world to end a regime that was inhumane, and now we see South Africa on the growth curve. Men det er ikke kun økonomien, der vokser, men også korruptionen, mener mange kritikere. Men lige nu fejrer ANC og nationen sig selv. Og i det mindste for en tid, så er de onde ånder jaget på flugt. Velkommen til dig, Hans Erik Stolten. ANC fylder 100. Har de grund til at være glade og stolte? Er det gået, som de gerne vil have det? Jeg synes, de har grund til at være stolte i høj grad, og man kan jo også se, at interessen for Sydafrika er rimelig usvækket, når så mange statsledere møder op i Sydafrika for at fejre det her. ANC har gennemført overgang til demokrati. Man har opnået et rimelig velfungerende pluralistisk demokrati, hvor menneskerettighederne er sikret, hvor racisme i hvert fald officielt er manet væk. Når det er sagt, så skal det også siges, at på mange andre områder har man ikke opnået de ønskede resultater. Altså, der bliver sagt, at Sydafrika er i vækst. Jeg synes ikke, den er særlig imponerende i forhold til befolkningstilvæksten. Jeg tror ikke, der er nogen særlig fremgang i BNP egentlig per capita. Og arbejdsløsheden er lige så stor, som den hele tiden har været. Den er formodentlig dobbelt så stor, som den var i apartheid sidste år. Indkomstforskellen er uhyggeligt store. Ja, så der er nogle problemer endnu. Og jeg tror også, det er derfor måske, at man lægger så stor vægt på, nogen vil kalde tomme ritualer, ikke sandt? Altså Zuma slagter en okse for at finde inspiration hos forfædrene, og det kan han jo nok også behøve måske. Altså, og samtidig så har partiet jo været ved magten i mange, mange år nu, og det skaber vel egentlig også problemer. Er der så meget korruption, som der er rygter om i hvert fald? Ja, det tror jeg. Jeg tror, der er meget korruption i ANC's, i de øvre lag og i forvaltningen. Og det er da forstemmende at se. Altså, det var da ikke det, man havde ventet som mangeårige deltager i, også både som forsker, men også som deltager i anti-apartheidbevægelsen. Der var det ikke det, jeg havde forventet selvfølgelig. ANC har forvandlet sig og som organisation, og når man ser de her ritualer, så kan man vel sige, at de egentlig vendte tilbage på visse punkter til deres udgangspunkt. ANC startede jo som en bevægelse blandt sådan elitære afrikanere fra 1912 gennem 20'erne. Der var det, hvad skal vi sige, det afrikanske småborgerskab, høvdingesønner, lærere, journalister,
et lille liberalt sort lag, som udgjorde ANC's ledelse. Og så skete der jo det, at modstanden i Sydafrika blev radikaliseret igen under 2. verdenskrig, og især jo i 50'erne, hvor ANC så med Mandela i spidsen for det, der hedder Youth League, forvandlede ANC til en mere radikal folkelig organisation, som de brede masser bakkede op om, og som jo også fik et tæt samarbejde med det sydafrikanske kommunistparti, og dermed temmelig radikale paroler. Altså ANC var aldrig erklæret socialistisk, kan man sige, men i frihedserklæringen, deres ligesom grunddokument, der tales der jo om ting, der kan fortolkes som nationalisering. Og helt frem til Mandela blev løsladt i 1990, da han kom ud, der stod han jo fast både på væbnet kamp og på nationaliseringer. Det ændrede sig så ret hurtigt efter 1990. Men de brugte vel de midler, der ligesom var, som de følte på det tidspunkt i hvert fald, var nødvendige. Du sagde før, at apartheid og raceadskillelse i hvert fald formelt er blevet afskaffet. Hvordan er det på det uformelle plan? Jamen, desværre er det ikke så forandret. Jeg vil sige, der hvor integrationen har haft størst fremskridt, det er i de øvre lag. Ikke? Altså, der er kommet en del mere velhavende sorte. Jeg vil tro, måske 25% af de, sådan rimelig velhavende mennesker i dag i Sydafrika er vel sorte. Men på bunden har det ikke ændret sig. Der er boligområderne stadigvæk fuldt lige så adskilte som før. Men hvordan er, den daglige relation mellem sorte og hvide? Ja, den er også ret anstrengt, meget tit. Officielt er det blevet sværere for hvide at udtale sig racistisk selvfølgelig, men i realiteten er der stadigvæk en udbredt racisme blandt de hvide. Og der er jo også ligesom været en modreaktion mod ANC's afrikanistiske drejning. Altså efter 1994, hvor ANC fik magten, der startede man jo op med et vidtgående socialt program, og det, der hed Regnbue-nationen. Men det ændrede sig ligesom i løbet af et par år. Fra 1996 ændrede man ligesom stil og slog ind på en mere liberalistisk økonomisk politik, samtidig med, at man slog mere på det afrikanistiske, det som Mbeki kaldte African Renaissance og New Patriotism. Altså, man mobiliserede afrikanerne faktisk på et etnisk grundlag, ikke? Og det er klart, at det har ført til også modreaktioner fra hvid side. Men kan det opfattes som, omvendt racisme, altså racisme vendt fra de sorte mod de hvide? Det kan det godt. Altså, jeg mener jo, at det er et stykke hen ad vejen netop for at dække over de sociale skel, som man ikke har været i stand til at gøre noget ved, ikke? Så er det jo nemt at slå på det sorte nationalistiske kort og det traditionalistiske kort, og det mener jeg sådan set også, at det der sker. Det har ført til, at rationelt tænkende hvide, for eksempel inden for pressen, har haft svært ved at acceptere det, ikke? Og der har jo været konflikter imellem også regeringen og den sydafrikanske presse, som stadigvæk reelt langt hen ad vejen er vidt kontrolleret, ikke? Der har jo lige for nylig vedtaget en sikkerhedslovgivning, som journalisterne er bekymrede for. Jeg må så nok dertil sige, at jeg kan godt forstå regeringens stykke hen ad vejen i dens holdning til pressen. Altså, jeg mener sådan set heller ikke, at det sorte flertal i Sydafrika har den presse, som det har fortjent. Lige efter... Men så kunne de rige sorte vel så oprette en presse? Ja, det kunne man forestille sig. Jo, altså lige efter... Jeg mener, i stedet for at lave begrænsninger på den presse, der eksisterer. Ja, jo. Man har jo også indflydelse på den statslige radio-tv og sådan noget selvfølgelig. Men altså det, jeg ligesom efterlyser, er jo en mere græsrodsorienteret presse, som man havde under apartheid. Blev den sorte græsrodspresse støttet meget fra udlandet gennem international solidaritet. Og den eksisterede jo i begyndelsen, efter apartheid blev opløst, men den er jo fuldstændig forsvundet nu. Og den her såkaldt uafhængige presse er jo vidtgående altså ejet fra udlandet. Man kan selvfølgelig ikke have en oprørspresse, når man selv sidder med magten. Nej. Det er et problematik, der i det hele taget for regionen som sådan jo, og en af grundene til, at Sydafrika er et vigtigt forskningsfelt stadigvæk for mit vedkommende,
at følge det her med, hvad der sker, når at oprørsbevægelser og frihedsbevægelser tager magten og forvandler sig til et statsbærende. Men hvorfor er det, nu markerer vi ANC's 100-års jubilæum, men hvorfor er det interessant for os som så langt væk, hvad der foregår i Sydafrika? Altså, det synes jeg sådan set, der er en del grunde til. Ikke? Vi har jo haft en aktie i det. Der har været en international solidaritetsbevægelse med strenge op til nord og til hele verden. Og det er også derfor, at alle de her statsledere kommer, fordi at Sydafrika er ligesom eksemplet på et folk, der mobiliserer sig selv, tager magten så fredeligt, som det nu kan lade sig gøre, og indfører demokrati. Og jeg mener, et eksempel for udbredelse af, vestlig demokrati, så succesfuldt som det kan gøres i den tredje verden, det er jo interessant, ikke? Og, kan de arabiske lande lære noget af det, der foregik i Sydafrika for 20 år siden? Altså, det mener jeg i høj grad, at de har gjort, ikke? Jeg mener, at der har været en inspiration fra Sydafrika til mange steder i verden, og derunder også den arabiske verden. Så hvad er det, de kan lære? At de skal ikke hugge hovedet af hinanden? Absolut. Altså, men de kan måske også lære, at de skal holde fast i deres idealer mere, end man har gjort i Sydafrika. I Sydafrika var forholdene jo trukket meget radikaliseret op omkring 1990, fra 90 til 94, og man var heldig der, at man undgik en egentlig borgerkrig. Og det løste man jo blandt andet ved den her sandhedskommission og et nationalt kompromis, som omfattede altså, at man ikke forfulgte modstanderen, men fik alle historierne om undertrykkelsen frem i lyset. Og det er der i hvert fald en lærdom. Vi må se, hvordan det går de andre sider. Tak skal du have, fordi du kommer og gjorde os klogere på det.